Som min genstand har jeg valgt den her lille fine pincet, som er fra bronzealderen. Den er 3000 år gammel. Utrolig flot lille instrument. Den har jeg valgt, fordi god museumsformidling for mig handler om at komme tæt på menneskene, komme tæt på hverdagen i fortiden og komme tæt på de tanker, der er tænkt. Og det synes jeg, man gør med den her pincet, fordi den vidner om, at man i bronzealderen gerne har ville være velplejet, og man har gerne ville omgive sig med smukke ting. Og det minder jo rigtig meget om vores tilværelse i dag. Den giver også en idé om, at det er et overskudssamfund, man har levet i bronzealderen. Man har spist sig mæt, man har slukket sin tørst, og man har haft varmen, og så har man altså kunnet gå i gang med at koncentrere sig om at se godt ud og være velplejet også. Og det ved vi, man har været sådan i bronzealderen. Man har sat sit hår i fine frisyrer, man har klippet sig, og mændene har altså barberet sig, og så har de brugt den her pincet til at fjerne uønsket hårvækst, hvor ravkniven måske ikke har kunnet komme til. Og det er jo helt ufatteligt overskudsagtigt, at man har kunnet koncentrere sig om at se godt ud og være velplejet, og måske dufte godt også. Så derfor synes jeg, at den her pincet bringer os rigtig, rigtig tæt på hverdagen for 3000 år siden.